Nu skal jeg lave en omgang i Ballerup Superarena. Lige nu der kører der 66 løb. Jeg laver den på løb. Så 3, 2, 1, go! Og jeg skulle helst for rytterne at sige, det er minimum 500 kroner. Bestemt til at det her. Ja, det er det minimum, og der er også nogen, der har dobbelt op. Okay. Første hjørne. Jeg er ikke bestoppet nu. Jeg kører hurtigt de andre. Så er der forandringer. Jeg vinder. Der er ikke nogen, der overhaler mig nu. For at se, jeg er lidt forkert. Har nu cykel. Er kommet. Prøv at se. Så er jeg halvvejs. Jeg er rimelig... Og det er fantastisk at se, at Niels Rasmussen har overskuddet til at gøre nogle unge fængstlade. Jeg er rimelig over det nu. Jeg vandt. Hvor er det ingen?